Hej, jeg hedder Jon. Jeg er fotograf, forfatter og forlægger på Nordstrøms Forlag. Jeg har udgivet 4 bøger. En om tatovering, sludder og røv. Jeg har udgivet en bog om porno. Jeg har lavet en om et lyntog. Og så har jeg lavet 2 om tatoveringer. Den ene er ret kendt, bogen Dansk Tatovering, der udkom i 2009. Jeg er i gang med et nyt projekt. Et projekt, der handler om cykler. Men kun på Nørrebro. Jeg påstår faktisk i bogen, at der kun er cykler på Nørrebro. Måske er det sandt. Der vil være mange billeder. Det er måske mest en billedbog i virkeligheden, men der vil også være små finurlige tekster rundt omkring, der både er på dansk, tysk og engelsk, alt efter hvad jeg lige synes. Der vil være billeder fra de hårde vinter på Nørrebro, hvor nørrebroerne kæmper sig igennem sneen som det eneste sted i Danmark. Andre steder tager de jo bare bilen. Der vil være billeder af drengene, der spiller polo, og når de er færdige efter kampen, så cykler de stærkt. Der vil være billeder af alle cykelsmedene. Der vil være billeder af nogle af deres kunder. Der vil også være billeder af mig selv. Der vil være billeder af cykler, selvfølgelig. Men der vil også være en del billeder, du ikke troede skulle med i bogen. Men det er på Nørrebro, og måske er der en cykel. Ved at klikke her på siden, får du mulighed for at støtte et super fedt projekt, jeg måske ellers ikke ville have råd til at udgive. Ved at klikke her, får du bogen før andre, kommer med til release-partiet, og du får den selvfølgelig også til en bedre pris. Men vigtigst er, at vi kan få trykt bogen. Du kan læse lidt mere her nedenunder i teksten, og se lidt billeder fra bogen. Jeg vil lade billedet her stå. Jeg vil tage min cykel med mig, men vi vil spille lidt musik for dig, og håber, at du har lyst til at støtte projektet. Jeg kan ikke huske dengang, der var biograf, der var der altid. Jeg kan heller ikke huske dengang, der var græs, der var der Kvickly. Der må have været Nørrebrogade engang, hvor der ikke er så meget, som der er i dag. Der må have været Nørrebrogade engang, hvor der ikke er så meget, som der er i dag. Jeg kan tage 16'eren, jeg kan tage 5'eren, så krydser vi 3'eren, så når vi Der må have været en gang, hvor man kom helt ud til vandet, når man gik en Nørrebrogade. Der må have været en gang, hvor man kom helt ud til sandet, når man gik af Nørrebrogade. Der må have været Nørrebrogade engang, hvor der ikke er så meget, som der er i dag. Der må have været Nørrebrogade engang, hvor der ikke er så meget, som der er i dag. Jeg kan tage 16'eren,